Hej, jeg hedder Tom fra Kort- og Matrikelstyrelsen. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man benytter den applikation, der hedder Kortforsyningen Download, eller KF-Download, som den også populært kaldes. Man kan starte med at åbne en hjemmeside, der hedder www.kortforsyningen.dk. Og herinde der kan man lige scrolle lidt ned og gå ned under det punkt hernede, der hedder Hent Data. Og der er der en beskrivelse af KF-Download, og der er også et link over til applikationen. Hvis jeg vælger at trykke på linket, så bliver jeg promptet med et brugernavn og et password, og det taster jeg så ind her. Det hedder KMS, i det her tilfælde _KF, og adgangskoden taster jeg så også lige ind. Jeg som bruger, I skal bruge det brugernavn og password, I har fået tilsendt i forbindelse med de aftaler, I har lavet med Kort- og Matrikelstyrelsen. Det er simpelthen det, I skal teste ind her for at komme ind i applikationen. Det her, jeg bruger her, det er bare sådan et brugernavn og password, jeg bruger til lejligheden med at lave vejledningen her. Men I skal altså bruge jeres tilsendte brugernavn og password i stedet for. Så trykker jeg på OK, og så kan jeg altså godt sige, at den godt må huske adgangskoden. Så kommer jeg sådan set ind i Kortforsyningen Download. Og der starter man sådan set med lige at klikke login, hvis den ikke allerede er på billedet. Det er lidt forskelligt, hvad den gør. Og så starter man med at fortælle, hvem man er. Og jeg er TW, og jeg har en mailadresse, der hedder tw@kms.dk, og så logger jeg simpelthen på. Så kommer jeg ind i et skærmbillede, der ser sådan her ud. Her har jeg mulighed for at hive forskellige kort ud på forskellige måder. Den ene af dem er at bruge en administrativ kode. I det tilfælde her vil jeg benytte mig af en ejerlovskode, som jeg kan enten, hvis jeg kender den i forvejen, kan jeg bare taste den ind, ligesom der allerede står noget her i forvejen. Men hvis jeg ikke kender den, så kunne jeg så bruge det lille værktøj her, hvor man kan sige, jamen, hvor er det, jeg vil hente et ejerlov ud henne. Jamen, det vil jeg gerne gøre i Region Hovedstaden. Så vælger jeg så en kommune for regionen ved at trykke på den her knap her, og så kommer jeg over, og så kan I se, at nu tænder den her nedenunder, og så kan man så vælge en kommune her fra Region Hovedstaden. Nu vælger jeg Ballerup Kommune i det her tilfælde. Og så kan jeg bagefter gå ind og vælge et ejerlov fra den kommune. Det gør jeg så ved at trykke på vælg ejerlov, og så har jeg igen muligheden for at gå ind og vælge nogle forskellige ejerlov her i Ballerup Kommune. Og nu vælger jeg så Pederstrup by Pederstrup, og det bliver så overført til boksen herover. Og så er det sådan set bare at trykke færdig. Så har jeg faktisk valgt en ejerlovskode, som jeg gerne vil trække ud. Så får jeg det ejerlov trukket ud med en buffer på ca. 5.000 meter, hvis vi trækker kort 10 ud, og på ca. 10 meter, hvis vi trækker matrikelkort ud. Man kan også godt skrive det selv, hvad man vil have, men de forestår til 10 meter med matrikelkort. Hvis man er fodbruger, altså det vil sige stat- eller kommunebruger, så vil man også have adgang til fod, til at trække fod ud her. Så vil der stå fod over de her checkboxer, der allerede er her. Og så er det bare at gøre det samme der. Men jeg vælger at trække noget matrikelkort ud. Så skal jeg så tage stilling til, hvad jeg vil have det ud i for et format, der står her. Og så siger jeg, at der er forskellige formater, jeg kan vælge imellem. Der er Esri og Mapinfo og Geometria og selv filgeodatabase kan man få ud. Man kan få noget ud til MicroStation, og ja, der er en hel del forskellige. Det er selvfølgelig fil, kan man få ud, og så videre, så videre. Så det er bare at vælge, og jeg har valgt nu her at hente det ud til Mapinfo. Så skal jeg så vælge, hvilken produktion jeg vil have det ud i. Og der vælger jeg så, at jeg gerne vil have det ud i UTM 32-89. Men som der kan ses, så er der altså mange andre muligheder for, hvad man kan trække data ud i. Så det er bare at tage stilling til, hvad det er, man skal sidde og arbejde i for det koordinatsystem. Men jeg vælger UTM 32-89. Og så er det sådan set bare at trykke formater data. Så vil programmet eller applikationen sætte et job over, som vil køre i, at det kan vare fra 5-10 minutter op til flere timer, eller efter hvor stort område man har tænkt sig at trække ud. Er det meget store område, kan det måske også tage et par dage, men man får i hvert fald en mail, når det er slut. Og i den mail, der er der et link over til, hvor man kan hente data på en FTP-server. Men det kan jeg lige vise, når jeg har gennemgået det næste faneblad, hvordan den mail eller den besked kommer til at se ud, når man sætter jobbet over. Fordi der er en mulighed mere for, hvordan man henter data ud. Man kan bruge det, der hedder Bounding Box.
Bounding-boks, den ser lidt anderledes ud. Der kan man enten vælge at skrive koordinaterne ind, hvis man allerede kender bounding-boks-koordinaterne, altså de 4 hjørnekoordinater for hver, for den bounding-boks, man ønsker at trække ud fra. Men man kan også benytte det lille værktøj, der ligger henne ved at trykke på 5 koordinater. Og så kommer man ind i sådan en lille applikation som denne her, hvor man har et kort. Og der kan man sådan set vælge at gå op og zoome ind i det ved at trykke på plustegnet, og så kan man panorere ned på det område, man gerne vil trække nogle data ud fra. Og det er så bare at gå tilpas tæt på, så siger man, ja, det er sådan nogenlunde cirka her, det jeg gerne vil have ud. Og så er det så de hjørnekoordinater for den firkant, jeg sidder og kigger på her, altså det her, jeg peger på nu her, som vil blive overført til selve applikationen, hvis man trykker på knappen overfør koordinater. Man har også mulighed for, hvis man ikke lige vil bruge kortet til at zoome ned på området, så har man altså også mulighed for at søge derned via en adresse eller stednavn eller koordinater eller matrikel. Og det er bare at teste det ind her. Men nu har jeg valgt at bare zoome ind på kortet og så sige, jamen det er cirka her, jeg gerne vil have data fra, så overfører de koordinater. Så er det så dem, der kommer til at stå her i stedet for. Så er proceduren så bagefter det samme. Det er at tage stilling til, hvilket datasæt man vil have ud. Og så er der også hvilket dataformat og hvilken produktion. Og så trykker man bare formatere data. Så nu går jeg tilbage igen, hvor jeg var før, fordi jeg lige skulle se, hvad der sker, når jeg trykker på formatere data. Så det gør jeg lige. Og den formaterer kun de data for det faneblad, hvor man er på. Så hvis man havde stået over på den anden med bounding-boksen, så var det den data, der var blevet formateret. Men nu er det altså den administrative kode, altså ILOS-kode i det her tilfælde her. Og der står der så, at nu har jeg afgivet en bestilling, som vil blive behandlet. Vent venligst. Når det er færdigformateret og sendt en mail, så kan man så klikke ind via det link, som der er i mailen, og komme ned og få fat i sine data. Så ja, det er sådan set det.